Hej hej! Er du klar til at skinne dit lys i verden? Velkommen til. Det er mig, Sandra Suarez. I dag er fredag. Det betyder, at vi har tarot og energianalyse af vores chakra. Hvis du er ny her, tusind tak fordi du er her. Alt her i kanalen er om energi. Hvordan kan jeg rense min energi til kroppen? Hvordan kan jeg downloade en højt niveau af energi? Og hvordan kan jeg afholde den højt niveau af energi hele året? Mit navn er Sandra Suarez, jeg er Reiki Master og Reiki Healer. Hvis du vil gerne, du er velkommen til at tage en tur her i kanalen og prøve at finde, hvordan er mit arbejde, også på min hjemmeside, latribe.dk og på min holistiske skole, hvor vi uddanner den nye Reiki Master generation i Skandinavien. Super. Jeg har min karten her. Hvis du er member, tusind tak, fordi du er her en gang mere. Og nu tager jeg i morgen faktisk på min ferie, hvor jeg tager en tur på min hjemland i Brasilien og prøver at finde noget nyt til jer. Men den næste gang vi snakker skal være fra Brasilien. Jeg håber at vi kan finde en fantastisk emne som interesserer jer. Og I kan godt sætte nogle spørgsmål. Jeg tager først til Rio de Janeiro og bagefter til São Paulo, hvor jeg har familie. Super. Nu, hvordan fungerer den der her? Jeg tager 7 kort fra Stojakerne. Hver kort har en besked til den chakra, hvor vi er. Det er lidt som vi kan analysere, hvordan er syntoni til den chakra lige nu. Og hvordan kan vi få en bedre syntoni eller vibration på den chakra her, hvis det kommer en kort, som er lidt mere tung i energi. Okay? Vi starter med at vejrtrækning, som er super vigtigt her i kanalen. Undskyld, jeg har en bolse her. Og vejrtrækning, det er net på vores navle. Jeg tager min indånding i 3. Jeg holder min indånding. Og dobbelt. Super. Hvis vi mangler lidt mere tid, så vi kan godt pause video og tage vores vejrtrækning. Og vi kan også bruge den tid her nu med mig til at slappe af og tage en vejrtrækning med bevidsthed og leve her og nu, i stedet for i dertil ellers i vores fremtid. Godt. Jeg starter med chakra 7. chakra krone, som er vores, man kan sige, spiritualitet. Ellers det er den chakra, som er den har ansvarlighed til alle, som er mere subjektiv, kreativitet, inspiration, sjæl, spiritualitet osv. Og vi har den fugl. The Fool i Netaro. Det er lidt som den første energi. Det er meget, meget, meget kreativ energi. Det er en frihed. Det er en ny måde til at forstå din spiritualitet, som skal være let, som skal være naturlig. Det skal ikke være med rigtig tunge tekster, eller læse for meget, eller
komplicere rigtig naturlige tingene, som vi plejer at gøre nogle gange. Men fuglen, han er lidt utålmodig. Han vil gerne have tingene her. Og det kan ikke være, når vi er på en proces, som kan godt være kreativitet, eller det kan godt være at skrive en liv, at skrive en bog, eller at skrive at lære, for eksempel at tage det tager tid, eller oversætte tage, det også tager tid, eller vi vil gerne arbejde som clairvoyant, og vi vil gerne have nu, og det er ikke sket. Så det er lidt som vi er meget gode til at få energi i form af kreativitet, eller høj inspiration, eller intuition. Men det er også en god idé, at vi arbejder med vores tålmodighed. Chakra mentale, som er 6. chakra, det er her. Det er mine mentale processer. Det er også en kort, som er meget, meget mørk, det er eremitten. Eremitten, han er meget indre kort. Han har sin egen indre lys, og han er i gang med at arbejde med ham selv. Den gode ting er en kort, som siger, du starter ikke fra 0. Du har en viden allerede. Så den du starter at bare opbygning. Men du skal være i din sind mere tålmodig med dig selv, med den proces. Lad være med at snakke eller have denne tankemåle om at drømme dig for hårdt. Også fordi den kort her, det er en kort, som du er i gang med at prøve at finde nu. Du er ikke fundet nu. Okay? Ej, men hvis det tager tid, gode tingene tager tid. Og det er ligesom, når du sætter en frø i din have. Du kommer ikke hver dag åben og kigger, hvis det er vågen. Er det vokset allerede? Hvorfor det tager så lang tid? Det gør vi ikke. Fordi vi ved, at det mangler tid. Og når du er gravid, for eksempel, kan du sige, baby, okay, det er allerede 5 uger. Det er nok. Nej, det er det ikke. Vi venter bare. Nogle tingene, vi skal bare vente. Okay, det er en god idé, hvis du lever mindfulness til at lave en hygiejne på den tanker, du kan godt være lige nu. Den gode ting er på vores kommunikationers afdeling, vores halschakra. Vi har det judgment. Det judgment, det kommer med engle, som spiller hans trompet. Det er ligesom, nu det kommer nyheder. Hør jeg nu. Så det kan være at lidt, du starter en ny måde til at kommunikere. Det kan godt være, at du for eksempel er journalist, og vil gerne starte en podcast, i stedet for at arbejde med skriftlige nyheder. Ellers du har en podcast, og du vil gerne starte arbejde med billeder, med YouTube-kanaler for eksempel, og så videre. Men det er også, hvordan du snakker med dig selv, din indre dialog, du har med dig selv. Og det er lidt som, du starter at være mere positiv. Du kan bruge den superpower, du har lige nu, til at arbejde med din nogle gange sort, eller negativ, eller repetitiv tanker. Okay? Fordi det kan godt sætte din energi ned. Hjertechakra. Okay. Hjertechakra, vi har det tårnet. Tårnet, det er en mørk kort, og det kommer lidt som en lunt fra himlen. Det er ikke dig mere. Du er på vej, og du bliver testet. Og det er på din hjertechakra. Det betyder, at du kan godt miste
en person. Du kan godt miste det en ven, eller en medlemmer i din familie, eller du bliver skilt, eller du tænker i at blive skilt. Fordi det er en tankemåler, du har lige nu. Ellers du har skønnes med din mor eller din far, og en i familie, eller en tæt ven, og så videre. Og det siger, den måde, du har forstået kærlighed indtil nu, efter den situation, det får en forandring. Okay? Alle forandringer giver os det kan godt være en angst, eller vi kan godt være bange. Også fordi for det sind kan godt lide tingene som det er. Fordi hvor det sind er ikke udviklet til at få nye tingene. Det er udviklet til at redde vores energi og vores liv. Ejder hvis den situation er ikke god og ikke passer til os mere. Så det er normalt, at vi er chokeret, når vi har en stor forandring på en afdeling, som er vores kærlighed, vores forståelse af kærlighed. Hvordan vil jeg, at mennesker vise, at elsker mig? Hvordan jeg elsker andre mennesker? Jeg er super produktiv og super stresserende, fordi jeg synes, jeg ikke fortjener at have kærlighed, hvis jeg ikke redder alle mennesker. Jeg kan ikke sige nej til andre mennesker. Men når jeg siger ja til andre mennesker, jeg siger nej til mig. Så mennesker pas på, den er her. Den kort, der går rundt, men det er en stor invitation til at leve en hygiejne i vores kærlighed afdeling. Super. Tredje chakra har vi den hangmen. Den kort normalt, det er på den måde her. Kan I sige nummer? Og korts navn. Men det kan man på den måde. Det er dejligt. Og hvorfor er det? Fordi nu han har lært noget, og vi kan sige den viden han har her omkring hans hoved, fordi det har ligesom en lys, ligesom klarhed. Og det er på vores selvtillid afdeling, som er vores tredje chakra, mig magt, min styrke, hvad er jeg god til, hvad er min styrke? Ellers vi kan godt sige, hvis vi er nervøse, vi kan godt sige til andre, bare lige hør, jeg har en idé, og jeg vil gerne forklare lige nu. Kan I høre mig? Vi skal ikke leve kun, hvad du siger, uden at du hører min mening. Men måske fordi vi har været for langt inden det mørk, og med en low profil, fordi vi var bange for at sige vores ting og sige noget, og blive fordummet hurtigt på den andre, familie, venner. Normalt det starter, når vi er stadigvæk i vores familie. Det programmerer os, fordi vi har en ting vigtigst til at sige, så den vi vokser på en måde, som vi er usikre om vores egen idé. Men lige nu, du finder din stærkhed, når det kommer den kort her, ikke på den måde, men på den måde her, omvendt. Det er fordi vi har været på en lang periode af tid arbejde på den emne. Så nu det kommer på den måde her, vi bruger den nye viden vi har til emne, for eksempel. Det kan godt være, at du har været i psyko- og i terapi, eller adfærdsterapi og så videre. Du har lært noget, som du starter at bruge nu på dine egne tredje chakra, som er din magt, som giver dig styrke. Dejligt, fantastisk. Det har en super god succeskort
på din anden chakra. Anden chakra, hvad er det? Det er vores sociale liv. Hvordan vibreres jeg lige nu, som datter, som kollega, med mine veninder, med mine naboer? Vil jeg være mere socialt? Meget gerne. Jeg har en ny gruppe kvinder, og det er så forskellige end de andre mennesker, jeg har haft. Selvfølgelig, fordi du er også i gang med at skifte den her. Så nu du er, hvem du er. Så den der normalt, at du har ikke mere en maske, ligesom du er ikke en skuespiller mere. Du ikke gemmer den person, du gemmer sig. Du viser dig, som du er, så den du tiltrækker mennesker, som har det samme syntoni som dig. Den går til deres succes. Det er lidt som, du skinner nu. Men gønter! Jeg elsker, når mennesker skinner deres lys i verden, når mennesker er glade, når mennesker griner, og man lever nogle fulde af sig selv. Jeg elsker alle den der her negative, pessimiste mennesker. Vi har for meget i verden. Vi har ikke brug for meget lige nu. Super, godt. First chakra. Yes! First chakra, det er økonomi, penge, sælge, købe, finde det er ikke en arver fra en tante, som du kender ikke, men det pludselig det kommer penge på din konto, og du siger ja tak. Og det er den kejser. Kejser i første chakra, det er super god, fordi vores første chakra, det er økonomi, men det er også det arver, vi har fra vores forfædre. Det er det arver, vi har haft fra vores familie. Ellers, den gamle programmer. Hvordan er det programmerer mig? I får lidt penge. Og det kan godt være, at det kommer her, at du bliver mere stærkere. Du bliver mere modig med penge. Du siger, jeg køber nye biler, og jeg skal købe den største bil, jeg kan. Yes? Ellers, du accepterer en ny arbejde, fordi du tror på dig. Du tror, at du kan. Så den du tjener mere penge. Så det er en rigtig god tid, hvis du vil gerne sælge noget, at købe noget, skifte hus, skifte bil, eller du cykler, du vil gerne købe en bil. Selv om den andre gamle veninde, du har haft, siger, ej, hvorfor køber du den bil? Fordi jeg kan. Lidt som L'Oreal, ikke også? Fordi jeg er worth it. Ikke også? Det er en rigtig god kort. Vi skal bare være tålmodig, venlig og søde med os, med vores kærlighed. Det er ligesom, vi har haft en hård tid med en person, vi elsker, eller en gruppe personer, vi elsker. Det kan godt være, at vi har haft en gruppe venner, som har ikke været så pæne med os, men det var ikke mere energi mere. Den nye energi er den der her. Så hvilken energi du vælger? Den der, eller den der? Mørk dag. Lidt som tankemuler, eller fred. Super. Det glæder mig meget, at vi har haft den kort. Det glæder mig også, fordi vi er ligesom kommer ud fra en hård tid i vores liv. Det kan godt være, at de har lige haft en stor skændes med jeres parforhold, eller blive skilt. Og nu alle ting er sat på plads, i forhold huse, praktisk ting, huse, uddannelse eller arbejde, og så videre, og så videre. Og med det vigtigste med dig selv. Okay? Bruger alle den gode kreativitet, vi har lige nu. Vi kan godt skrive forskellige idéer. Så bagefter du vælger en idé, og du fokuserer på den idé 100%. 20 år. 20 år, Sandra, ja. Vi skifter for mig. Det skal vi ikke.
Det er ikke nødvendigt. Vi lever bare, vi har nerver, vi har passion. Okay? Godt. I dag vil jeg tegne orakel. Hvad er forskelligt mellem orakel og tarot? Tarot er tarot. Det siger, hvordan er tendens til de næste 3 måneder, eller den case 1 uge. Især weekend. Jeg kigger rigtig meget om weekend. Derfor jeg lever på fredag. Fordi weekend vi er med vores familie normalt. Ikke også? Nogle mennesker har en anden slags arbejde. Men normalt vi er med familie, vi er med venner. Så vi vil gerne give selvfølgelig vores bedst til vores familie og vores forkælder. Og orakel det giver en råd. Orakel det giver en råd. Hvordan jeg starter arbejde med den der her. Så det er 2 forskellige ting. Orakel normalt. Tarot siger tingene som de er. Punktum. Orakel det er lidt mere venlig. Man kan sige, tarot er neutral. Orakel det er lidt mere kærlig og sød. Og især den der her, som er englen. Orakel. Okay? Vi trækker hver igen. Fokuser på tjeneste. Super. Din sjæl ønsker kun at tjene med glæde og at svømme i en konstant strøm af lyksalighed. Yes! Tak! Den strømme forsyner dig uafbrudt med alt du behøver. Hold hele dit fokus på at forblive i den strøm af at give og modtage i alle situationer og i alt hvad du gør. Fantastisk. Det er en super god råd, og kvinder normalt vi giver mere end vi får, og det er dejligt at lige nu vi får en balance mellem giver og modtager. Og god weekend! Nyd at være! Beijo, beijo! God sommer!